Teser og antiteser er lov og hvad der sker, hvis du bryder loven. Du må f.eks. ikke dræbe. Tesen, man må ikke dræbe, har antitesen, den der slår ihjel, skal dømmes ved den lokale domstol. Jeg vil dræbe Kisuan. Ifølge handleloven skal du handle, før du er syndig. Dette gælder jøderne. Ifølge kristendom behøver du ikke at handle, men bare tænke på det, før du er syndig. Dette kaldes også for handlingsetik og sindelagsetik. Skal du have hjælp? Ja, tak. Endelig er der nogen, der udøver næstekærlighed. Jeg har ikke begået mord. Du må ikke lyve. Du skal ikke radikalisere mig og sige, at jeg ikke må lyve. Fordi du løj og gik imod din religion, vælger jeg retfærdighed og straffer dig med fængsel. Ej, nogle fine bord. Sådan nogle kunne jeg godt bruge. Hov, du må ikke stjæle. Det siger Moseloven. Det må jeg da selv om. Nu er det mit bord. Dit selvretfærdige menneske, det er loven. Du skal følge den. Det er lovens funktion. Jeg stjæler kun, fordi jeg har begået hor mod min kone, og hun har taget bordet. Det er aldrig okay at bryde loven, men jeg er dig at gabe og tilgiver dine synder.